Hej alle sammen. Så vi skulle klar igen til en ny anmeldelse, ikke? Sidder lige og spiser noget Ben & Jerry is og ser Europa League'en. Liverpool vs. Manchester United. Og det går jo super fedt, ikke? Det er herligt. Selvfølgelig er den fede dame, har ikke sunget endnu. 69 minutter, 1-0 til Liverpool. Thumbs up for det. Det kan vi lige se. Men nok om det. Det er lige meget. Nu tænker jeg, så det er kylde på, skal bruge. Vi lige skal lave alle os anmelder sig af her, dog. Jeg tænkte, at jeg fik sgu lige lyst til en bajer, ikke? Så tager vi da bare en anmeldelse af kylde. Så tænkte jeg, ja. Hvorfor ikke? Har du hække? Nej, det har jeg ikke. Så lad os da få knappet op for hygge fjerdagen. Den første kylde i år. Knap op. Lorte lighter, mand. Prøv igen. Sådan der så. Og vi har jo også et hyggefætter Galas. Her sim. Og hyggefætteren er også pirat, så vi hælder op. Sådan der så. Ja, gør vi sådan der. Men ja, vi tager en sniffer. Så det dufter rigtig af øl, det her. Det kan vi lide, det er dejligt. Det dufter af bajer. Det kan vi lide, det er dejligt, det er herligt. Så, men ja, lad os da smage over af hyggefætter her. Og så vil jeg bare ønske en rigtig god påske. Og så selvfølgelig også en god torsdag aften. Skål derude. Her er koldt. Men jo. Jeg holder jo fast i det, jeg har nævnt tidligere. Fordi jeg tog jo lige en på krydset. Og der sagde jeg jo så i en video efterfølgende, at jeg gav den 5 stjerner. Og det holder jeg selvfølgelig fast i. Den er super god øl. Smager rigtig af bajer, det her. Man kommer sgu til at føle sig sådan lidt rig og liderlig på en gang, vil jeg sige. Når det er, at man lige får sådan en kylde. Eller når man tylde. Ja. Så jo, ganske græske for jer. Helt sikkert anbefales herfra. Skidegod. En af de bedste bajer, jeg har smagt i hvert fald. Så, thumbs up for dem. Nå, men 72 minutter stadig ikke noget til Liverpool. Vi krydser fingre. Kom så Liverpool. Bang de der lorte United. Ud af stadion dog. Heraus! Nå, men jeg vil spise min is her. Og så se resten af kampen, og så krydse fingre for. Liverpool, de vinder, og de vinder igen. Hvornår var det? Torsdag næste uge må det jo så være. Og vi skal møde dem igen. Ja, sådan, mand! Hvor er det rigtigt! Woohoo! 2-0, mand! Hvor svært kan det være, mand? Fattigkælling! Haha! Woohoo! And you never walk alone! Nå, men skål på det. 2-0 til Liverpool. Sådan. Haha! Skønt. Fantastisk lækkert og smukt. Hvor svært kan det være? Sorry. Men ja, ganske fint, jo. Det kan man ikke klæde over, vil jeg sige. Det vil jeg sige. Men ja, de skal jo spille mod dem igen på torsdag næste uge på Old Trafford.
Jeg tager sgu til England og ser den. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil jo godt tænke mig det. Jeg er sikkert både solgt nu og alt det der, men det kunne være fedt at prøve. Eller for at prøve at komme ind og se sådan en kamp, ikke? Men ja, altså... It must be on another day, motherfucker! Nå, men jeg kunne sørge for fingre for, at de også vinder på Old Trafford. Og banker dem ud af Europa League. Men så ved I dem. 5 stjerner herfra. Skål derude. God aften. Og så kan det være, at vi høres ved. I morgen muligvis er der et nu. We must see, we must see. Og til det, der kunne jeg sige, skål, mine rige, dejlige, søde, liderlige lille ven. Ja, det er sgu herligt, vil jeg sige. Men ja, vi ses. Eller, søs, vel, hvad er man? Så det er der kun at sige hashtag YNWA. Eller, jeg kan også bare vise jer min navn. Hashtag YNWA. Haha! Sådan det at se. Og så kan du være, mand. Men vi ses. Eller vi søs. Og hunden der. Eller så meget plejer jeg at sige. Hej du. Eller hej du. Ej. Jeg fjoller. Vi ses. Hej du.